Okay, så i dag kommer vi til at unboxe nogle flere CD'er eller DVD'er, vi fandt. Og det her kommer til at være Sons of Anarchy og Jagtsæson. Jeg ved ikke, hvad for en det er, men først starter vi med den her, som jeg ikke engang ved, om jeg er gammel nok til at se. Og den hedder Sons of Anarchy. Så den er helt ny. Der er godt nok lidt nogle udlægslinger i folien. Jeg kan ikke lide det der skelet på mandens krop. Så nasty ud. Jeg ved her ikke, om vi skal kigge i billederne, men... Og der flipper de flip. Det er Dumbledore. Okay. Læs! Mærk adrenalin i den nervepirrende sidste sæson. Historien om de fredløse bilkart, hvor Jacks tæller leder sammenkog ud på et hævntogt. Gælderne flygter med bloden og skiftende alliancer og fatale fejl fører til kaos, og det næsten eneste tilbageværende spørgsmål er, hvem der overlever og hvem der dør. Ud til tekst egentlig. Okay, der er flere, der er mega mange disks. Okay. Hvor mange er der, tror jeg? 3 eller sådan noget. Okay, helt ny. Det er lagt ud, hva'? Røg, må jeg lige se. Åh, fed. Og de shit, den er nye. Åh. Ui, shit. Fedt nok. Der er 5. Okay, der er legit rigtig mange. Hvor må jeg se? Om det er cool. Okay, nu putter vi det i igen. Fordi de skal ikke blive destroyed. Nej, nu. De var jo sådan helt... jeg ved godt, det er spild, fordi vi kan jo sælge dem til mega meget, men stadigvæk. Vi kan da godt prøve at sælge dem. Det ved jeg ikke, om... Hvor mange penge tror du, vi kan få for dem? Det ved jeg ikke, men jeg ved ikke, om mor faktisk har lov til det. Okay, så nu... Nu tager vi Jagtsæson. Ja. Som er et eller andet åndssvagt dansk spil. Kender I dem her? Jeg ved i hvert fald ikke, hvem de er. Satisfying lyde. Til at gense årets komedie 2019. Den nyligt fraskilte singlemor Eva Milla Dinesen tager på wellness weekend med barndomsveninden Marlene, der kan vente sig for at hjælpe hende gennem sin midtværskrise. Med på turen er også Isabella Stefiana Portavillo, den nye unge kæreste til Evas eksmand, som maser sig for at overtage rollen som bedste veninde for Marlene. Det bliver en tur, der får det absolut værste frem i pigerne, og venskabet bliver sat på en voldsom prøve. Spørgsmålet er, om Eva kan klinke skårene med målene, sikre et anstændigt forhold til Isabella og redde sin søns fødselsdag. Så, okay. Jagtsæson. Den er hård ud. Helt ny, uåbnet stand. Wow. Glimter i lyset. Ja. Og det var de unboxings. Husk at like og subscribe. Ja. Vi ses.